Holger Dies heavy metal. Så som modvægt som det, så skal vi have et nummer, som egentlig hedder Freight Train, men her hedder det så Gusto. Simpelthen. Tjene af. Og der feature vi, tror jeg, sådan man vil sige det, når vi står, feature vi en Muppet Show afslutning. Gør vi ikke det? Og vi fandt ud af sidst, at vi har Sut med, det hedder han jo, ham fra, Sut, ham fra Animal. Det er vores hemmelighed. Det er vores hemmelighed. Som, I må ikke sige det videre til Arne, kan vi ikke sige det? Som blind passager, men jeg håber